Niels Frederik Severin Grundtvig blev født den 8. september 1783 i Ydby på Sjælland. Han voksede op i et præstehjem, men tog stærkt afstand fra den kristendomsforståelse, som han oplevede i sin barndom. Da Grundtvig blev ældre, tog han en teologisk embedseksamen og havde flere præsteembeder. Derudover havde han også arbejde på et gymnasium. Igennem sit liv bidrog Grundtvig med et stort forfatterskab af både bøger, sange og salmer, og især hans sange og salmer er blevet en stor del af dansk kultur. Han deltog aktivt i samfundsdebatten, og hans idéer har været med til at forme den måde, som vi ser skolen, folkekirken og politik, selv den dag i dag efter hans død den 2. september 1872. Livsoplysning. Grundtvig var den, der introducerede begrebet livsoplysning. Livsoplysning omhandler læren om det liv, mennesker lever med hinanden. Det var skolens job at belyse det liv som mennesket individuelt, og som en del af menneskeheden fik større livsindsigt. Oplysning om det liv skulle foregå i en fri, levende vekselvirkning, hvor læreren deltog i dialog med eleverne. Det var vigtigt, at læreren var passioneret og kunne undervise på en levende måde. Levende ord skulle fremme en fortsat lyst til læring og til livet, og oplyse folk om den livssammenhæng, de hørte til. Grundtvig var imod eksamen og læring, der blev stopfodret. I nutidens Danmark er disse tanker inspirerende, men de kan være svære at implementere i den danske folkeskole. Skole og kirke. Grundtvig mente, at mennesket var vigtigere end troen. Grundtvig siger, at der er noget, der er skolens sag, og noget, der er kirkens sag. De to skal være adskilt. Skolens opgave er at oplyse børnene om livet, mens kirkens opgave er at tage sig af det, der har med tro at gøre. Der vil derfor ikke være noget kristendomsforkyndelse i skolen, det hører til i kirken. Grundtvig var meget kritisk overfor den kirke, der aflyste enevældens statskirke. Han var imod kirken, hvis den sætter betingelser for at være medlem. Grundtvig mente, at det var en indsætning af friheden at kalde kirken for evangelisk, luthersk. Han mente også, at det var hyggeligt, at mange af præsterne var kritiske over for de lutherske bekendelseskrifter. Præsterne skulle have lov til at forkynde, som de selv forstod Bibelen. Kirken blev ikke så fri, som Grundtvig ville have det, da der var faste ritualer. Han mente også, at præsterne ikke skulle døbe og konfirmere hvem som helst. Det kom han ikke igennem med. Historie. Ifølge Grundtvig var historien en vigtig faktor for at forstå nutiden. Hvis man kender til fortiden, vil man få en indsigt i, hvordan nutiden ser ud. Sproget er også vigtigt for Grundtvig. Man skal kende til ens modersmål. Når man hører fortællinger fra fortiden på modersmålet, styrker det oplevelsen af at tilhøre et fællesskab. Frihed er et vigtigt element for Grundtvig, og der skal være plads til forskellige meninger. Grundtvig bruger sætningen, frihed for Loke, såvel som for Thor. Grundtvig så nordisk mytologi som en sandhed, som dette citat også viser. Derudover viser det, at han gik ind for tros, ytrings og åndsfrihed, der skal have mulighed for at have forskellige holdninger. En af problematikkerne ved dette citat er, at politisk kan det blive brugt forkert, som at alle synspunkter kan være rigtige. Det skal derimod forstås som, at der skal være plads til det gode og onde, for at et så godt samfundsliv kan foldes ud. Forfatterskab. Grundtvig var ikke den store musiker, men han kunne skrive salmer og sange. Han kunne udtrykke sig på det danske sprog gennem rim. Han skrev salmer til kirken, og i 1836 udgav han ikke mindre end 401 salmer. Især højtidssalmer er han kendt for. Og de udgør grundstammen i hans salmedigtning og 2/3 af alle hans kirkesalmer. Den første, han kastede sig over, var den kendte salme Dejlig er den himmelblå. Den skrev han i julen 1810. Andre kendte højtidssalmer er Vær velkommen Herrens år, som vi kender fra nytår, eller Helt af frelse over forsoner, som omhandler Jesu lidelse og synges langfredag. Men Grundtvig skrev også sange, der omhandler vores historie og menneskeliv generelt. Ja, de ting, som optog ham. Højskolesange. Mange af Grundtvigs sange er stadig den dag i dag repræsenteret i den danske højskolesangbog. I kender sikkert titler som Morgenstund har guld i mund, Hvad er det min Marie, eller Er lyset for de lærte blot. Højskolesangen og fællessangen var noget Grundtvig satte pris på. Gennem sangens ord kunne man forstå livet og dets mange facetter. Danskhed. I 1851 udgav Grundtvig tidsskriftet Danskeren. Her definerede han den danskhedsforståelse, vi kender i dag. Han betegner danskhed således: ærlighed og sandrohed, mildhed og ømhed,
Blyhed og troskab er, hvad historien erklærer for ægte dansk. Som dansker og som menneske fødes man derudover ind i en bestemt kulturel, historisk og religiøs sammenhæng. Ifølge Grundtvig finder man sig selv ved at se udad til sin sammenhæng. Lysten til at kende sig selv ville Grundtvig imødekomme med højskolen, som man kaldte skole for livet. Her stod frivillighed og frihed og dialog centralt, og det levende ord var kilden til læring. Denne skoleidé har yderligere ført til friskoler og efterskoler, som vi kender i dag, og som ofte bygger på Grundtvigs tanker. Alt dette er værdier, som Grundtvig forbinder med danskeren. Men spørgsmålet er, om det er så enkelt at definere det at være dansker i dagens Danmark. For hvem er dansk, og hvad kræver det?